Prædikeren 5:10. Den, der elsker sød, bliver aldrig mæt af sød. Og den, der hungrer efter rigdom, får aldrig nok. Også dette er tomhed. Rigdom og jordisk ære kan aldrig stille sjælens dybeste længsel. Selv blandt de rige er der mange, som hungrer efter en guddommelig vished, et åndeligt håb. Mange ønsker noget, som kan bryde monotonien og give mening til et ellers tomt liv. Selv mennesker i høje stillinger føler, at de mangler noget, de ikke kan finde. Alligevel går kun få af dem i kirke, for de føler, at de får så lidt ud af det. Den undervisning, de hører, rører sjældent hjertet. I Timotheus 6, 17-19. Dem, der er rige i denne verden, skal du befale ikke at være stolte eller at sætte deres håb til den usikre rigdom, men til den levende Gud, som rigeligt giver os alt at glæde os over. Sig til dem, at de skal gøre godt, være rige på gode gerninger, villige til at dele og gavmilde. På den måde lægger de en sikker grundvold til den kommende tid, så de kan gribe det evige liv. 1 Korinther 3:11. For ingen kan lægge en anden grundvold end den, som allerede er lagt, Jesus Kristus.